Hej, jeg hedder Adi. Jeg er fra Charlottekvarteret sammen med Josef, og vi sælger varmt døden her. Yes, jeg hedder Josef, og jeg er også fra Charlottekvarteret. Vi repræsenterer vores fodboldklub CFK. Og i dagens anledning, der sælger vi mad her, vi sælger durumruller. Og vi har fået lov til at leje den her foodtruck fra Charlottekvarteret. Så hvis der er nogen af jer, der har brug for en foodtruck, hvor I både kan lave durum, der er køleskab, der er skinner, lidt af hvad I vil. Så ring til Charlottekvarteret, og så lej den endelig.